Så synger vi, ligesom vi har aftalt, sangen, ikke også? Stop. Den almindelige sang først. Okay? Er I klar? Ja. 1, 2, 3. Bærer lyset frem, stolt på din krone, rundt om Jerusalem, sanges skal tones. Nu på Lucia-dag, lyser vores vindelag. Santa Lucia, Santa Lucia, herved og ønskefest, sangen skal klinge, gaver til hver gæst, glædeligt du bringe, skænk os alle fred, lige til livets vel, Santa Lucia, Santa Lucia. Super, så stopper vi. Så har vi lige ekstra nummeret. Er vi klar?